Hi, Ivana. Hey, Ivana. Vi laver en, vi vil tænke at lave en Tekkens-serie, så det bliver noget Tekkens. Hvis I synes om det, så skriv lige i kommentarerne, om I synes om det. Hvad fuck sker der for de her døre her? Ja, igen. Godt. Jeg kom videre, mand. Det er så langsomt. Ja, det var jo de her med, at skrive D, Marcus. Okay. What? Hvad skal man mean? M-E-A-N. Mean, ja. M-E-A-N. Du går bare lige ud. Ja, hvor er det med mig, mand? Du går bare for langt, mand. Så godt. Han griser. Det er godt at finde hjem med det samme. Er der nogen inden? Ja, der er nogen få. Det er derfor, det ikke er sikkert. Og det kan være, der kommer nogle gæster på et tidspunkt eller et eller andet. Nok efter først. Jeg tror, vi holder sådan en serien for os venner i starten. Fordi så fordi kommer de ind, og så bygger vi... Og de ting, vi kan lide. Ja, og så bygger vi sådan en masse ting og sådan noget. Så, ja. Så kan det måske komme af. Ja, det er fordi, at der er mange, vi kender, vi siger altid til dem, at man skal... I Tekkens skal man grave for os. Ja, der skal man grave alt det, man kan i starten, altså. Når vi sætter lige den her, sådan den første episode ret hurtigt op, ikke? Sådan I lige kan, hvis der er nogen, der gider skrive, kan jeg skrive, om I vil have mine off-camera, eller on-camera. Bare sådan, om I miner, når I ikke ser det, eller miner, når I ser det, fordi vi kan sagt, at miner, ikke ser det. Det er bare med at spille til for os. Hvor er du hen? Hvor er du hen, mand? Ja, Anders. Always a good time. Jeg vil prøve noget. Hey, hashtag på 3 og teleport, mand. Hvad sker der? Jeg bruger 3 og teleport, så. Ja, jeg kan ikke bruge min magi, at teleport mig. Hvad mere? Det kan jeg købe også. Ha. Er det ikke det samme? Ja, det er bare samme map. Map, det er bare det samme maps i. Jeg hænger... Jeg skulle lige have trykket på M. Map. Der er map over hjørnet. Ja, men alligevel. Hvor er du henne, mand? Jeg vil have sammen med gay. Jeg vil have sammen med hvad? Nej, jeg vil have sammen med mad. Gay, eller hvad siger du? Jeg vil have sammen med gay. Jeg vil have noget gay med at være gay. Vel? Jo. Hvad er det? Ja. Jeg på tøj øjnene, når du siger sådan noget. Hvorfor? Særligt. Jeg har bare lidt tøj øjnene lige nu. Det er meget sjovt, ikke? Hvad sker der? Indtil videre har det en dødssyge efter sommerferie. Måske ikke, vi har været på lejr og alt muligt. Undskyld, hvis jeg snakker lidt København. Okay, det er en internt joke, som jeg har sammen med dødsdyret. 1109, ikke? 1109, jeg kan ikke huske, hvordan det hedder, det er nok ikke, fordi det er nemmere at huske vores. Det er lige ham og 3, som vi har 3 til at komme over vandet med. Ja, hør det bare nu. Jeg kan have over ham og nogle 3. Jeg har nok 3 nu, mand. Jeg har 1 af første. Kan du ikke samle nogle ting, som vi også lige kan lave noget mad med sammen? Det kan jeg sgu godt. Det er en masse af mad. Det er mad, som du rigtig godt kan lide. Bacon. Du er så tyk. Jeg er ikke tyk! Jeg er bare fuld af swag! Martin har sådan en dumme idé, at jeg er tyk. Selvom det er ham, der er fed som en helvede. Det er ikke fordi, der er noget gennem, jeg er tyk. Jeg mener sikkert, at jeg er ved at vende ham. Der er en, der skriver til mig. Jeg er ikke til at skrive tilbage. Stop! Jeg ser ikke engang på beskeden. Hvem er det, der skriver? Det kom for lang tid siden. Det kom helt fra 02. What the fuck?
What the fuck, ass? Og vi var slet ikke oppe på det tidspunkt. Nej, vi har faktisk gået i seng. Og jeg var oppe, jo. Det var jeg faktisk ikke højt med mig på det tidspunkt. Og vi talte bag ryggen på dig med jer. Fint. Prøv ind, jeg sætter lige til, at vi ikke forstyrrer os. Sådan. Nej, det var rigtigt. Jeg kom herned fra ham med sten. Det er bare fordi, jeg finder kul og iron, og så tænker jeg, det må jeg sgu også have. Men det må jeg også åbenbart, ikke? Vi har lige set Hans og Grøn... Garden... Han er Grete... Han er Grete 6, ja. Men på, så grøn er på engelsk. Det er jo ikke dansk, vel? Nej, det er ikke. Se det bare. Jeg tror vi da. Det kan godt være nogen af dem. Ja, det er også. Vi ved det ikke. Det kender jeg ikke. Jeg kender jeg godt, men han kender jeg ikke. Håber jeg. Han gør. Hold kæft. Hvad mener du? Jeg ved ikke, hvad du mener. Hvad mener du, hvad jeg skal kæft? Snakker du om? Jeg ved ikke, hvad de to betyder. Jeg er ikke kun dansk. Okay, det er dansk, er det ikke? Jo, det er. Jeg ved ikke engang, hvad jeg snakker om længere. Nej, det er vores holdning kæft. Et emne, Martin. Vi kan tale med det med. Vi tager om ticket. Ja, vi går, vi kan tale med det. Det går da længe siden, vi skal ikke tale sådan mærkeligt, mand. Det går da længe siden, vi spiller ticket, hva'? Nej, det er fandme ikke længe siden, jeg har spillet ticket. Jeg spiller ticket næsten hver dag. Ah. Jo, jeg er på en anden side, jeg er på et forskelligt show. Ah. Ah. Det går da længe siden, vi har spillet ticket sammen. I lang tid. Det er din egen. Nå! Vil vi det? Have mad med til frem? Det vil det kan vi lige så godt. Ja! Vi kommer! Der er noget uranium hernede, mand. Vi ses lige om lidt, I venner. Nej, men prøv lige, der er noget uranium hernede. Vi ses lige om lidt, I venner, og hvad har om... Okay. Jeg har bare lige der kul starte. Vi ses, I venner. Vi, altså, det er et millisekund for jer, men nok sådan 10 minutter for os eller noget. Så er vi tilbage, I venner. Nej, vi er. Ja, vi er. Nej. Ja, vi er. Nej. Jo. Vi er. No. Jo. Hvad fanden skal man bruge den ting, den? Er det en slags hov eller et eller andet? Ved jeg sådan noget, hvor... Ah, der, okay, jeg ved godt, hvordan man skal bruge stik, jeg bare fortæller dig. Hvad skal den bruge stik? Jeg siger ikke, jeg fortæller dig det. Men hvordan fanden skal jeg høre noget af det? Se i video. Har du haft en sten til mig? Jeg har masser af sten. Jeg har 64. Ikke dig. Så får du forholdsvis, hvis du fortæller mig, hvad det skal bruges til. Jeg kan ikke huske det. Mm-hmm. Jeg har set det engang. Duncan har sikkert brugt tæren, ikke? Okay. Måske. Måske. Jeg kommer i tanke om, at jeg allerede har en jernpikæs. Er du dum eller hvad? Bare glem det. Jeg har to jernpikæs. Det tager jeg også. Nej! Skal vi ikke bare bo her? Ej. Jeg tror, at der er faction i. Det er der, jeg har lavet en faction. Nå, jeg skal måske lige efter. Hvad hedder den? Danmark. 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 Yes, altså på... Danmark. Jeg har vist det China. Danmark. Fucking crappy thing. No. I hate my fucking self. Hvad? Hina. Okay. Det lægger lidt nu. Det er mere. Nej, det synes jeg ikke. Hvis du kommer herover, du er her, så kan jeg jo. Nej. Det gør den ikke. Jo. Nej, nej. Okay. Det er det sidste, jeg hakker, og så kommer jeg op til dig. Det er det sidste, så er noget kul her. Man skal bruge masser af kul. Så bare lige lavet der, der you matter ting, lorte ting. Nu er med dig rustning. You are gone. Kind to a bridge. Let it burn. Kind to a bed. Let it burn. Og dog til mig, ellers dør jeg bare sult. Som sagt, så man har, så spiller vi kun også to lige nu, fordi at de andre, dem vi plejer at spille med, de forstår ikke, at man skal mine så meget som muligt i starten.
i stedet for. Det er, jeg kan ikke holde sammen med at gøre Minecraft. De begynder at bygge, og det er ikke godt sådan noget, man skal altid begynde med, og hvad kan man ikke gøre ved sammen med Minecraft? Nå, jeg ved ikke. Hold nede, eller? Hold hvad nede? Hold det nede i breakpoint, den er ikke godt. Nå, ja, det er rigtigt. Årh, jeg synes også ikke på map for at kunne gå ind der. Er du hedder? Jamen ikke, men jeg kan falde til nu. Er du ude i vandet, eller hvad? Nej, jeg er bare ude i den ende af øen. Hvor kan jeg løbe mig at spise nogle af de her ting her? Åh nej, jeg har ikke noget liv. Ej, jeg vil gerne med liv. Jamen så spis sgu da noget, hvad han har. Nej, jeg har ikke noget liv. Men de er så bøst. Jeg har lige spist 4 af mine. Så du kan også lige spise nogle af dine, ikke? Kan I tage på tage og tilporte mig? Ej, det kan jeg ikke. Fuck. Hvorfor kan jeg ikke det? Det giver ingen mening. Det burde man kunne. Men hvad er den til? Det ligner et eller andet, der til der hakken vej ind. Ja, jeg kan ikke huske det, men jeg ved, jeg kan virkelig ikke huske det. Her er man. Jeg har bare ordet. Ja, så kan jeg lave noget med sådan noget her. En ovn. Nå. Jeg vil også lave en ovn. Jeg har noget kul og noget jern. Og en energy condenser. Jeg tror, en energy condenser er alting over til jern. Nej! Hey, vi kan lave noget. Vi kan bare lave en slags mad, som bare condens. Nå ja. Jeg smelter lige alt med anden mad væk. Vi tager... Hey, jeg kan godt have med den her stik igen, men... Det er godt, godt. Jeg spiller kul, hvis jeg bruger det kul, der bare nær. Der bruger jeg bare én penge. Lad være med at bruge sten, det skal jeg sikkert bruge til at lave et hus. Jeg har noget jord, jeg kan kun det. Og så har jeg en uranium. Jeg har også noget... Hvad med de der ind... Det er nej, jeg har set, der kan jeg ikke bruge dem. Hvad med den her? Ja, det kan jeg godt bruge. Jeg har uranium. Åh. 64. Du skal godt tage halvdelen af dine spasser. Ja. Skær mig, mand. Vel, det var... Så vil jeg gerne. Skal vi komme afsted? Vi skal lave en båd. Skal vi ikke? Du går bare afsted, fordi jeg har lavet en båd, så. Men cool dog. Hvorfor går du ikke? Hvorfor går du ikke med? Jeg kan ikke se mere uden til det her herude. Det kan jeg heller ikke. Jeg kan ikke se her til. Jeg kan også kun se her til. Hey, what? Så er der en ny. Jeg kan godt lide dem, vi laver der. Waaah! Åh, godt der kom noget der. Jeg blev lidt for risky der. Jeg så dig gå på det, så tænker jeg sådan, så kan jeg også gå på det. Ligesom er bare dårligt her, hva? Han var ikke på hans. Der er en crap i den table. Der er uranium der. Hey, der er den. Kul dernede. Hey, jeg tror vi skal sejle her, mand. Men vil det nytte noget? Jeg kan ikke bare svømme, men alligevel havde det taget så lang tid at få verden lukket ind. Ja. Oh shit! Der er noget i grønsten dernede. Jeg svømmer bare direkte ud i det. Nej, jeg har det båret mig bare derud. Hvad? Båret mig direkte ud i det. Aaaaaah! Jeg falder ikke. Jeg kan falde! Jeg kan flyve! Men der er ingen, der er styr. Hey, what? Nej. Nej, jeg bliver sat til bort. Tak, ude! Hello, be surprised! Hvad? En båd flygter! Fucking båd, dø med dig! Han der, bare svømmer jeg bare.
Er der faxen, Morten? Ja, der er faxen med, ja. Hvorfor laver vi bare ikke det? Vi laver under vand, så. Bare lige her. Ikke? Og så under. Hvad mere? Nå, her under, jord, når ja. Det sådan, bare sådan ligger væk for meget. Ja. Så gider jeg ikke. Ja, så kan I skyde lige at gøre sådan, at det er klokken lukket ind her og her. Sådan der. Og så... Bare gå ud i det, man kan sætte under det. Kan du overleve? Nej. Jeg dør. Når du er op? Nej. Au. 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 Men jeg er noget ned med at sige det. Så jeg kan bare ikke godt tage gode nipple, så. Jeg har ned, Martin. Skynd mig! Jeg sender mig så det der op foran os. Skynd dig, Martin. Ikke? Det er med mig! Ikke! Hvad er det? Du skulle ikke være dernede nu, før jeg havde gravet et lille hul dernede. Du havde gravet et lille hul. Ja, lige ned. Ja. Det vil sige, at du stadig gør det. Ikke. Det vil sige, at når du kommer ned, så vil du stadig have ham. Ah. Not after me. Ja, men jeg kunne ikke, vi kunne ikke gøre noget, vi kunne ikke sætte noget, vi kunne ikke grave videre dernede fra, vi havde været stok dernede. På grund af, at du gik derned før, at jeg var lavet et hul dernede, et lille hul dernede. Hold nu kæft, din kamelyder. Det er rigtigt! Hold lige kæft. Men det fatter du jo ikke. Jeg kan på dig, din kamelyder. Det er ikke en kamelyder, det er dig, der er kamelyder, for det er dig, der ikke fatter. Kram på dig. Det er fordi, jeg er noget galt med kamelyder. Du ved, jeg ikke ved, hvor jeg er, ikke? Og jeg ved ikke, hvad du er. Jeg er lige bagved dig. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Nogle kamelyder, der ikke ved, hvor de skal hen. Jamen, så må de jo ikke vide, hvor de skal hen. Jeg ved ikke, hvor de skal hen. Jeg har det med death point, ikke? Men det burde du så ikke vide, fordi du er en kamelyder. Det er bare så ondt med kamelyder, der. Det er fordi, du klamrer en kamelyder. Du er så klar med en klam lyder, at vi vil være ikke klar med i forhold til dig. Ikke en måde. Okay. Verdens største dish, hva'? Lige måde. Det betyder bare, at man ikke kan finde på noget selv, at bare siger, at det er imod samme. Jeg kan godt finde på noget selv, men det er bare ikke værd nok. Det er bare, ikke værd nok til, at det gør. Det er bare ikke værd nok til, at gøre det. Du ved, hvad jeg mener! Du er bare ikke værdig nok til at vide det. Hvis jeg hun også ikke går. Fordi det, hun havde ret.